Ja. Hej alle sammen. I dag spiller vi med en ny person. Han hedder Tame. Og så spiller vi med Anton. Jeg har også en kanal, bare så I ved det. Taming Gaming slash ad ting. Så der er ikke så meget der. Damn, hvordan har du fået den der deadens stream? Mig? Ja, nej. Jeg er den bare der Sigma. Rock. Ja, den der var fanden. Jeg er Sigma. Og man kan gå med den, det er det der er crazy. Du har prøvet at købe Battle Passet. Ja, og jeg har 900 V-Bucks. Så jeg skal bare have et level i dag. Og så får jeg Battle Passet næste sæson. Så har jeg nok V-Bucks i dag. Lun. Mega. Så nudelbøtter. Og Lukas, jeg har ringer også med ham på Snap lige nu. Ja, YouTube, bare så I ved det, jeg er ordentlig god. Ja, Tame er nok den bedste at se. Nej, det er mig. Ja, der er ingen, der kom på niveau med Tame, så det er sygt. Ja, men Sigurd, hvor er du kun i level 4? Det er ikke mig. Altså, det er min bror. Min brors sens. Nej, der var en, der jobbede kronen. Nej, jeg spiller lige nu, men han har spillet sådan mange af de her levels. 80 af de her levels, måske. Han er crazy. Jamen, han er... Wow! Jimmy, jeg har stadigvæk et crush på din store. Oh my god. Så bare lige, hvis han er fri. Hvis han er syg. Lander vi ved Fall Guys? Dels for loot. Jeg må slå en kæmpe stor brud. Okay, kom med. I hørte den ikke, vel? Nej. Sigurd, kan du lide min glider? Kig. Det er jeg ikke. Skal vi... Men dreng, hvor er isspawnet? Skal vi op på Beanie Idol? Ja. Hvad får man at klare det? Men andet end selvtillid. Loot? Men må jeg få noget af det loot I får, fordi jeg klarer den, okay? Men for min klasse. Sigurd, du er sådan en bøsse, altså. Nå, men du gjorde så, jeg faldt. Nej, et sekund, tror jeg. Hvis du ikke havde fucking dræbt mig, så ville jeg have fået guld. Jeg griner også. Hvordan kan man dræbe det? Dreng, hvor langt kom I det der hexagon noget? Jeg fik en krone! Decent. Hvornår får jeg det der loot? Wow. Dreng, hvordan skal jeg komme hen til jer? Dreng, jeg har sindssygt loot. Hvor er I? Jeg er hos mig. I fik bare langsomt. Dræber vi Oscar? Jeg synes, det er sandt for Oscar. Hvorfor skal vi altid mobbe en, der hedder Oscar? Hej, Otto! Okay. Nej, ikke endnu. Jeg skal have det der big show. Men... Jeg fik killet. Må jeg få hammer på ham? Der kommer nu. Jeg hører nu. I bil. Pusher. Tag noget. Nice.
De kommer, de pusher! Se, hvor jeg er bange. Så skipper de. Altså, så Phantom Tags. Hvor er de? Decent. Nice. Finish. Er der nogen, der har ejerskud? Fik ham i bilen. Næsten. What the fuck? Der er en. Hvor er den skibet de henne? Der er en dernede. Jeg ramte. Jeg tror rigtig, han er noget. Jeg blev ramt. Han er et eller andet sted. Død. Thunderpump! Er det ikke sejt? Nu skal lige stjæle dit kill, Sigurd. Må jeg få den der nitrofist? Thunderpump! Der kom. Hvor er det? Nice. Dips. Ja, du kan få den her. Nej, jeg skal lige poppe et... Skal jeg poppe et medkit? Jeg tog ikke nu. Jo. Damn. Men der var 5 igen nu. Har det på. Med est. Gå nu væk, Sigurd, altså. Sigurd, du er så klam. Jeg har sendt loot. Er der nogen, der vil købe mit loot? Jeg har 2 lille guns og en blå og en Crespat Junior. Og så har jeg en nitro. Nej. Hvad? Hvordan har Sigurd så meget godt loot? Hvordan fik du lootet alt det der loot, Sigurd? Fordi han skubbede mig ned, altså. Nej, dreng, jeg sælger cabbages simpelthen til køler. Er der nogen, der vil købe cabbages? Kom bil. Kørende cabbages. Hvad? No. Men i stedet for hvad? Damn! Så. Jeg kommer nu. Der kan jeg nogle af jer. Hej, YouTube. Nå, jeg er lige på YouTube. Ja, den. Når YouTube hørte min store prut. Jeg er på den. Altså, I kørte bare væk fra mig. YouTube. Den der prut, jeg slog, det var ikke min. Den kom bare sig selv. Men se, hvor gangster Kør jeg ind i er. den der, Sigurd. Kør ind i den der. Oh, like the only show. Oh, nej, der er den. Ja, fuck. Tame, du fucked. Der var den der granatting. Den skal jeg have, Sigurd. Au. Jeg må lige være med den. Hej, au, det går. Nej. Men hvor er I? Jamen, I er alt for langt. Den er der på. Sigurd, prøv at stille. Stå stille. Ja. Ja. Ramt. Thunderpump. Han popper medkit. Død. Jeg fik
lige 3 kills på det der. Der er en minigun her. Den er smart. Hvor er I, dreng? Der er en cybertruck. Der er en cybertruck her. Ja, den tager vi. Den tager vi. Kom, Sigge, du kører. Sigge, kom, du kører. Sigge, kom, du kører. Jeg vil gerne stå på den der. Nej. Hvordan? Prøv. No. Men bare lige prøv at booste nu. Det er ordentligt sjovt, ja. Ui. Hvordan sidder man på den? Hvordan man kan ikke sidde på den? Jo, jeg så jo. Ja. Hvordan Thunderpump er nogen? Thunderpump! Pedro! Kom, vi rammer den der bunker. Kom nu. Jeg har min bare save ud, dreng. Der er nogen. Jeg ser nogen. Er I klar til at gå? Rock and roller. 20. Fuck, vi er varme. No. Jeg er fight. Der er ham. Hello. Vi dreng, jeg er inde i bunkeren. Dreng, jeg er næsten død, altså. Dreng, hvis jeg dør, bliver jeg mega... Jeg fik et kill. Gennem de ændrede loot til mig. Altid mig. Nu er der ingen, der kan køre i den cybertruck. Det ved jeg ikke. Hvor har du bygget sådan der, Sigurd? Dreng, I skal lige vente på mig. I er bare nede i den der bunker. Nå, okay. Jeg gider ikke det der mere. Ja. What the Det hell? er virkelig meget loot, I har gemt til mig, hva'? Har du på 6 meget loot? Har du sej, Sigurd? Hvordan er I kommet så langt væk? Nej, jeg vil bare sidde bagpå. Nej, jeg bliver skudt efter, altså. Det er på grund af jer. Jeg er fighter. Jeg er frisk. Jeg var tæt på. Jeg vil gerne lige to. Jeg har en 27. Fuck, jeg er 22. Drenge, Nå, kom, vi skal hen til anden trin. Kom nu. de pusher mig. De har en bil, altså. Vi kommer. Vi er på vej. Altså, kom nu. Vi er her. Vi er lige ude foran dit hus. Kom ned.
Han 27, ham der kan på støt langt. Hvad er det? Anton. Godt. Okay. Dreng, jeg kan købe battle pass næste sæson. Nice. Nå, dreng, godt, jeg lige. Altså, jeg er død. Kom nu, altså. Ved I, der var en ude på hus. Han var. Der var en bogstaveligt talt lige ude på hus. Der var det. Der. Nej. Ja, tak. Kom nu, gutter. Dreng, vi har en cybertruck, så vi skal komme væk fra situationer. Nogen, der har nogle minis. Dreng, hvis der kommer nogen, så står jeg klar med min minigun. Dreng, der er en bil her. Og jeg skal have en guld minigun, bare så det er Der kommer nogen. Hvor? Der var lige nogen, der riftede. Jeg ser dem. Anton, gå ind og hjælp, så jeg tager resten af det. Ja, tak. Der var ingen guld minigun. Nej, er du seriøs? Er du død? Jeg ser dem. Run 20 ind i bilen. Damn! Shit. Godt, jeg har en nitrokist. Så bilen, kom jeg er for. Shit. Helvede så. Jeg beamer ham. Død. Skal en af jer ikke have den der exotic sniper? Så jeg bare blød. Ja, det er sjovt, og så ikke fange. Gerne. Har du nogle minis? Okay, dips. Okay, den. Har ingen af jer set der loot, der var deroppe? Dips. De kommer. Det er ham der på før. Hvor er den bums henne, mand? I skal ikke have mit kort, når I har kortet. Men det næste reboot er meget langt væk. Åh!
Damn, Sigurd. Stormen kommer. Jeg kunne godt bruge den der krone. Eller bare reboote mig. Ej, det er sjovt, jeg ved det. Nej, jeg tænker på, at jeg kan købe battle. Med hvad? Den har jeg. Nej, seriøst? Ser du hjertet? Er det så? Der, Sigurd. Er der noget, du har set det der, Sigge? Sig. Damn, oh crazy. Crazy. Nitrofist er væk. Det er trøjen. 103. Nice. Top. Ej, Sigurd, var det virkelig til det der? Nice, finish. Jeg pusher. Jeg er virkelig klar nu. Nice, Sigurd. Hvad er det, så her? Nice. Fuck, vi er gode, Sigurd. Ja, tak. Se YouTube. Sådan her vinder man et game. YouTube, jeg klarer mig også godt. Gjorde jeg det? Ja.